Jeg har aldrig kysset en anden, som laver YouTube. Så blev det stille, hva'? Nu kommer sandheden på bordet. Er det godt? Ja, det er rigtig godt. Hvor er du god? Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg Josefine Simone. Ja, yeah. I dag der skal vi lave, jeg har simpelthen lagt et Instagram billede ud, hvor jeg har spurgt jer, om I ikke kunne stille mig og Jos nogen. Jeg har aldrig spørgsmål. Så må vi se, hvordan det bliver, ikke? Vi har i hvert fald lavet nogle skilte her. Det er også, der har lavet dem. Super yeah. Flotte. Hvis det er, du godt kunne tænke dig at være med i endnu en video her, eller have indflydelse på en video i hvert fald, så kan du hoppe ind på vores Instagram og tilføje os der. Josefine Simones Instagram vil også stå lige her på skærmen. Gå ind og følg os. Hvis I godt kunne tænke jer flere videoer med mig og Jos, så skal jeg lige ned og like videoen. Så lad os bare hoppe ind i det. Ja, vi hopper ind i det. Jeg skal okay. Faktisk lige hoppe. Okay, vi hopper. 3, 2, 1, nu. Jeg finder nogen, jeg har aldrig, og så lad os bare komme i gang, altså. Jeg har aldrig bustet mine forældre i at have sex. Fuck, det bliver ikke af det her. Altså... Jeg ved det ikke helt. Jo, på en måde. Nej, jeg tror aldrig, jeg har faktisk. Men jeg har heller ikke sådan, du ved, kommet ind, mens de var i gang. Men jeg har kunne høre dem, så jeg ved ikke, om det er bust. Men det har jeg ikke. Det er det nok ikke rigtigt. Jo, det har jeg faktisk også. Kunne høre dem. Men du har aldrig gået ind og så været sådan, oh shit. Nej, nej, det har jeg ikke, så det må det har vi aldrig. Det har vi aldrig med. Heldigvis. Ja, heldigvis. For helvede, oh. Jeg har aldrig haft et crush på en ven eller venindes kæreste. Har du det? Ja, det har jeg. Det skal lige tænke mig. Ej, det har jeg fandme ikke. Det har du ikke? Ej, det har jeg ikke. Er du helt sikker? Ja, altså, eller hvem var det? Crush? Nej, crush. Et crush. Ej, det har jeg fandme ikke. Det har jeg fandme prøvet mange gange, faktisk. Det er så dumt, hvor man tænker... Mange gange lige frem. Hej, Ole! Credit til mig. Ole har hjulpet med at lave skiltene. Wow! Yeah. Altså, nu er det lige mit tilfælde at vende, fordi jeg er piger. Ej, er du? Jeg troede faktisk, du ville modsatte. Hold nu kæft. Jeg har aldrig taget en ske, og så bare spist ren Nutella. Ah, fandme ja, om jeg har. Har du det? Ja, sgu da. Kan I se? Jeg har fandme aldrig gjort. Har du ikke det? Nej, det har jeg aldrig gjort. Aldrig bare taget en ske, og så bare lige prøve det? Altså bare... Nej. Men er det fordi, du ikke kan lide Nutella? Jeg elsker Nutella. Hvorfor fanden har du så aldrig prøvet det? Fordi det er ulækkert. Man har aldrig lyst til lige at tage en ske ned i smøren, og så lige... Ej, det er sgu heller ikke det samme. Det er ikke det samme. Ej, det er ikke det samme. Jeg har aldrig købt noget dyrt, og så har fortrudt, at jeg har købt det. Jo. Jeg har købt noget dyrt, men jeg har aldrig fortrudt, at jeg har gjort det. Jamen, hvad har altså, du købt? Ej, men det synes jeg ikke, vi skal på. Altså, det er sko til 2.000 kroner, så har de gået med dem. Jeg har aldrig kysset med en, og ikke kunne huske navnet på den, man kyssede med. Jo. Det har du gjort! Jeg tror også, jeg har gjort det. 100 B. Det der med, at man lige sådan, hvis man sådan er ude i byen og fester. Yeah. Og så bum, så er der lige en eller anden sød en, og så bum, så kysser man, og bum, hvad hedder det egentlig? Og... Nu er jeg så kysser, nu er jeg ved, hvad det hedder. Gør du det? Ja. Så er det bare lige sådan, og okay, så videre. Okay, nu lyder det også bare som om, at 10-4 på en aften, ikke? Og blik, sådan er det ikke. Jeg har lige haft de samme underbukser på i 4 dage. I 4 dage? Har du det? Det har jeg fandme gjort. Måske. Jeg ved det ikke. Okay, jeg har faktisk en god undskyldning. Festival. Der skifter man altså ikke lige tøj. 4 dage, det lyder også bare meget, ikke? Du husker at skifte undertøj derude, det er vigtigt. Ja, gør det ikke. Ja. Altså. Jeg har lige slettet et billede fra Instagram, fordi man med tiden synes det var lidt grimt. Jo, altså det har jeg aldrig. Jamen, godt for dig. Jeg har aldrig gjort det. Aldrig gjort, nej. Er du stolt af mig? Jo, jeg er super stolt. Husk, altså, har du gjort det mange gange? Nej, det har jeg da. Måske. Jeg har aldrig gået på toilettet med en fra samme køn. Åh! Oh! Shit, det har jeg sgu aldrig gjort. Det tror jeg hvis godt, vi begge to vil stå under, hvor vi har gjort. Yeah. Ja, ja. Altså mig og Lias, vi pisser jo tit over kors. Ja, for fanden, det har jeg set. Men du da også? Ja. Jeg har aldrig haft en flirt med en lærer. Jeg har aldrig flirtet med en lærer. Jeg har prøvet på det. Det har jeg fandme, det virkede ikke. No. Kan du ikke huske det til min sidste eksamen, jeg fortalte dig, at jeg sad og lavede min eksamen, ikke? Og så kunne jeg bare mærke sensors ben, du ved. Jeg kom til at røre ved dem hele tiden, og jeg turde ikke kigge på hende. Det var så akavet, det var helt vildt. Nej, for at få bedre karakter. Okay, jeg vil lige sige noget. Jeg havde en pisse lækker engelsklærer. Og hold nu op, ikke? Altså. Han var fandme lækker, men jeg tror ikke, jeg fik ikke lige skudt ham sådan. Nej. Det har du aldrig. Nej. Det har vi aldrig gjort. Jeg har aldrig sagt nej til en fan. Hvad med hensyn til billeder og sådan? Hilse, krammer. Nej. Aldrig sagt nej til aldrig en fan. Aldrig nogensinde sagt nej. Det har jeg heller aldrig. Ja. Jeg kom så til at vende skilt forkert. Hvilket jo er lidt mærkeligt. Men der skal simpelthen stå aldrig. Så ja. Det kan jeg ikke finde på. Eller det kommer an på situationen, om man er pisse travlt eller andet. Eller... Men jeg tror, jeg har været i situationen, hvor jeg har haft lyst til at sige nej, fordi at man står i et eller andet, eller har travlt, men så siger man også bare, okay, så skal det gå hurtigt. Ja. Men jeg har heller aldrig sagt nej. Det har jeg sgu heller ikke. Jeg har lyst til at sige nej, hvis det er, jeg sidder sådan på en restaurant og spiser for eksempel. Og så er der nogen, der kommer over midt i min mad og siger, må jeg godt lige få et eller andet. Så tænker jeg godt, man lige kan vente, til man er færdig. Det er sådan færdig, lige, hvor man tænker, ah. Ja. Der havde jeg en oplevelse, hvor jeg var lige ved at sige nej. Fordi så forestiller jeg, at jeg sidder med min lækre burger, mega sulten, og jeg skal lige til at lave den der.
Jeg ved. Og jeg fik næsten krampe i kæben der. Og det var ubehageligt. Og jeg sad og skulle tage en kæmpe bid af min burger, og så kommer lige en eller anden. Det er også bare pisse irriterende, når du bare, du ved, du er så klar på at tage den her lækre bid, ikke? Og så kommer en, der forstyrrer. Lige nu skal du til at gøre det. Og det er uanset hvem det er. Det behøver ikke være en fan. Det kan lige skal være ens bror, der lige sidder og gør sådan her. Okay, lad mig. Må jeg gøre det? Kom. Er du klar? Ja, kom. Get up! Get up! Nej, jeg råber det ikke, mand. Oh. Fuck, jeg er god. Fuck, altså det gjorde slet ikke ondt. Nu er det min tur. Ej, åh, jeg har allerede ondt nu. Nej, men gør bare lidt. Jeg har aldrig snydt i en aflevering eller til en prøve. Nu kommer sandheden på bordet. Har du det? Ja, det har jeg sådan. Jeg tror du var sådan en good guy. En good girl. Sådan en, der bare aldrig sådan noget, men det har jeg fandme også gjort. Hvad har du gjort? Kan du huske det? Da jeg var yngre, så i en aflevering eller noget, så fandt jeg det på nettet eller sådan noget. Men du har hvad jeg har gjort? Jeg har gjort det, at sådan, man skal skrive et bestemt antal ord, ikke? I sådan en stil eller eksamen eller sådan noget. Og så manglede man lige nogle ord, og så har man lige sådan gjort skriften hvid, så den blev usynlig i papiret. Og så bare skrevet nogle ord. Har du gjort det? Ja. Hvorfor fanden har jeg aldrig tænkt på det? Det er fucking genialt, kæft, jo. Man. Så bare farve teksten hvid, og så kan man ikke se det. Ej, hvor er det genialt. What? Det er genialt. Ej, nu skal vi gå til... Ej, for fanden. Vi skal gøre det. Det er dumt at snyde, gutter. I kommer ingen vej med det. Aldrig gør det. Ej, ikke snyde. Kun lidt, hvis I er meget problemer. Ja. Jeg har aldrig kysset en anden, som laver YouTube. Så blev det stille, hva'? Hvem fanden har du kysset? Hvem fuck har du kysset? Hvem fanden har du kysset? Du starter, du er pigen. Nej. Pigen er først. Så vi gør vi her. Nu ved det. Jeg siger, vi gør vi. Vi siger, okay, det har vi aldrig. Det har vi, men ingen ved, hvem det er. Jeg har aldrig lovet om min alder. Hvor fanden om jeg har. Det har jeg aldrig. Hvornår har du lovet om det? Når jeg skal i byen, ja. Det har jeg fandme. Jamen, jeg er ikke... Jeg er ikke 17 år, nej. Jeg er fandme 20, ikke? Altså, hvor jeg var 17, ikke? Eller noget. Lånte du bare begge til lige ved? Ja, det har jeg faktisk prøvet. Jeg vil ikke råde til, at I skal gøre det. Du er så hardcore, mand. Jamen, jeg ved det godt. Nu kommer sandheden på bordet, Jus. Jeg har aldrig kysset 5 personer på én aften. Skal vi gøre det sammen, eller hvad? Hallo. Men ungerne er jo, ikke? Der skal ikke nogen forklare. Der skal ikke nogen forklaring på. Ja. Jeg har ikke gjort det for nylig, vel? Altså, nej, det har jeg ikke. Det er ikke sådan, men altså. Ja, helt sikkert. Ja. Det er jo længe siden, jo, ikke? Det er længe siden. Jeg har aldrig synes en fan var, skråstrej er lækker. Pis, altså, nu vil jeg sige, at... Pis. Altså, nu vil jeg lige sige noget. De der drenge der, der plejer at skrive til en og sådan noget. Så er de sådan, jamen jeg er ikke fan og sådan noget. Men de ser jo mine videoer, de har jo set det sådan. De har jo set mig igennem YouTube, ikke? Ja. Jeg ved ikke om de er fans, men de skriver alligevel til mig efter, at de har set mig på YouTube. Så jeg vil sige, ja. Yeah. Det har du også. Og så, nå, okay, så føler jeg mig ikke dum. Jeg ved det sgu ikke helt. Ja, altså det kan du sgu lige så sige. Men jeg ved sgu ikke. Altså jeg synes jo, at både mig og Lises fans er jo de lækreste fans i verden, ikke? Altså det er jo det, jeg... Jeg ved det sgu ikke helt. Du ønsker enormt lidt op med den. Ja. Det har du aldrig. Tag den måske igen. Tag den måske. Jo, men det har jeg. Det har du, ja. Mine fans er lækre end dine, mere lækre end dine fans. Ej, det vil jeg ikke sige. Du har sådan rimelig lækre fans. Ja. Vi har fandme lækre fans, eller? I er så lækre. Ja, så fuck. Prøv at høre, der sidder vi der. Pisse lækre. Ja, pisse lækre. Er det for meget? Jeg ved ikke, det. Er det det? Det er det måske ikke. Er det det? Skal vi bare gå videre så? Ja, vi går videre. Jeg har aldrig været fuld foran mine forældre. Ja, det har jeg fandme også været. Min mor, hun står til model så meget. Jeg vil også sige, at tak far, at du nogle gange henter mig klokken 6 om morgenen. Gider han hente dig klokken 6 om morgenen? Det har han sgu gjort nogle gange igen. Også tak mor, du gider bare ikke hente så sent. Du gider hente klokken 12. Det må du men der er jeg allerede pisse stiv, så det kan være lige meget mor. Jeg har aldrig smagt tis. Jeg har aldrig gjort. Kom med den, Jus. Kom med den, Jus. Og hallo, det var kun på grund af en video. Jeg har aldrig lavet en fake profil på de sociale medier. Ej, det var det pile. Fuck, det har jeg gjort. Har du det? Det har jeg gjort, når vi blev nænde. Nej. Jeg var helt sikker på, at du ikke havde den. Jo, det havde jeg fandme. Jeg var lige ved at sige nej, men det har jeg sgu. Jeg bliver nødt til at være ærlig nu. Hvorfor? Egentlig. Det vil jeg simpelthen ikke sige. Jeg fortæller min så. Okay. Jeg lavede en fake profil for at like mine egne billeder. Det er fucking længe siden, og jeg har den ikke mere. Er det samme med dig? Nej. Hold kæft, vi er nederen. Jeg får det dårligt, du. Kæft, hvor er vi nederen. Det er så rigtigt. Det kan jeg bare lille eller sådan yngre, ikke? Så mange veninder. Det er pinligt, det her. Så var vi sådan, vi fik sådan okay likes, ikke? Men vi var sådan, vi ville fandme gerne sådan...
af nogle flæller, ikke? Ja, så vi lavede kraftedeme sådan to fake-profiler. Den hed et eller andet Jan og Poul. Ja, jamen jeg gjorde det samme. Hold kæft, det er dumt. Men det er super dumt. Det er super nederen. Nå allesammen, det var faktisk alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Og tak til Jules, fordi du gerne vil med. Det er vi glade for. Og husk som altid, hvis du kunne lide videoen, så skynd jer ned og giv den et like. Og så hop ind og følg os på Instagram, hvis du ikke allerede har gjort det. Der kan du i hvert fald have indflydelse på den næste video. Men der er ikke andet tilbage end at sige, at Jules har selvfølgelig også en kanal. Ja. Så hop ned i beskrivelsen, ligger øverst hernede, link. Så hop ind og sub til hende, hvis I ikke allerede gør det. Selvfølgelig gør I det jo. Selvfølgelig gør I det. Men i hvert fald, så håber jeg, at vi ses til Guldtuben. Og hvis vi ikke gør det, så håber jeg i hvert fald bare, at vi ses i den næste video. Vi ses. Hey.